Hej, goddag. Mandebil her. Hvad skal vi snakke om i dag? Eller denne gang i hvert fald. Jeg har faktisk lavet et podcast tidligere i dag, men om worst case mentaliteten. Worst case princippet. Jeg håber, du vil tjekke det ud. Jeg synes, det er en god sådan tommelfinger huskeregel at kigge på folk med nogle bestemte øjne. For at sikre, at du ligesom får spottet problemer, før de opstår, ikke? Eller får afværget potentielle skadelige interaktioner, ikke? Hvilket er det grundlæggende. Altså det farligste for mennesker, det er andre mennesker. Det er min klare opfattelse. Jeg er ikke bange for virus, eller for hamster, eller for slanger, eller dem, der kan fuck med mit liv, det er andre mennesker, ikke? Og det er også derfor, jeg har det sådan lidt kollektivisme. Det er sådan en form for usynlig slavelænke, som man velvilligt tager på i den tro, at man er bedre gearet ved at være i en eller anden form for mere eller mindre tvunget samhørighed med nogle andre individer. Og i nogen henseender er det, men du kan blive taget så hårdt i røven af andre individer, og hvis det er, at det sker, så er det fordi, der er et eller andet, du ikke har spottet. Der er et eller andet, man har overset, og noget, man ikke har tænkt, og det er en svaghed i ens egen psyke eller personlighed, som medvirker til, at det kunne lade sig gøre osv. Og det hænger typisk sammen med opvækst og så videre, ikke? Det er typisk der, den er, ikke? Og skal jeg lige se, om jeg kan komme igennem her. Det kan jeg skutte. Komme igennem. Nu må jeg herop. Den her vej. Og ja, det er jo det er den her tanke om, at det er man bliver lullet ind i troen om, at man ikke kan undvære andre mennesker. Åh, vi mennesker, vi er så sociale, og vi tænker på hinanden hele tiden, og den får hele armen, ikke? Men når det så kommer det stykke, dem der så tager røven på en, det er andre mennesker, ikke? Hvem er det, der tager dine penge fra dig hver måned, ikke? Andre mennesker. Hvem er det, der tvinger dig til at være med i forskellige instanser? Andre mennesker, altså for eksempel stat, familie, whatever, ikke? Det er alt sammen noget med, at det er andre mennesker. Der kommer ikke nogen træer og fortæller dig, at nu skal du betale skat, vel? Der er ikke nogen bæver, der tvinger dig til at betale skat osv. Det er andre mennesker, ved at manipulere med din opfattelse af verden, kan få dig til at gøre forskellige ting. Og i sidste ende, så har du en pistol for panden, og det er egentlig det, der er den grundlæggende. Det grundlæggende problem er, at mennesket har en virkelyst og en idéskabelse og så videre, men det har også en kraftig sans for frygt. Og når man frygten er større end, altså der er mange flere ting, der kan gå galt, end der kan gå godt i ens liv, ikke? Altså der er så mange ting, der kan gå galt, og derfor har vi så meget frygt indbygget i os, og derfor er vi så nemme at manipulere med, ikke? Altså staten er bare frygt sat i system, ikke? Det er bare at give folk noget frygt, og så afleverer de nogle penge til os, ikke? Men hvad ellers er det? Der er ikke andet i det, vel? At de penge så skal deles ud igen på en eller anden måde, og så videre. Nå ja, so what, ikke? For at få fat i nogle af pengene, så er vi nødt til at tage rigtig mange penge, og så dele de fleste af dem ud igen. Men det er stadigvæk baseret på frygt, ikke? Frygt for at blive straffet eller skudt og sidste ende slået ihjel eller sådan, ikke? Eller være udenfor eller blive betragtet som snylder eller du ved, frygt for alt muligt mærkeligt socialt og fysisk og mentalt og jeg ved ikke hvad, ikke? Det er alt sammen baseret på frygt. Så det er langt det farligste for dig og din fremtid og din lykke og dit levned og så videre, det er andre mennesker. Og derfor, fordi at man ikke er i stand til at have nogen adgang til, hvad andre mennesker de har incitamenter,
så er man nødt til at bruge en eller anden form for princip at arbejde ud fra, for at bare give sig selv en eller anden form for, skal jeg se om jeg kan, en eller anden form for måde at angribe det på, ikke? Det jeg tænker på, når vi snakker om at angribe verden fra en worst case mentality eller en worst case princip, et worst case princip, det er at man kan ikke bare nøjes med, efter min mening, at altså der er nogle mennesker, som man har en perifer omgang med, som man kan sådan holde på behørig afstand, og så går det nok alt sammen. Undskyld. Men der er nogle mennesker, man er så tæt på, eller potentielt måske skal være tæt på, eller ønsker at være tæt på, måske af diverse grunde, for eksempel en partner, så er man nødt til at lave nogle målinger, om så man siger. Jeg kommer fra den videnskabelige verden, kan man sige, den naturvidenskabelige verden. Jeg er uddannet inden for kemi og sådan noget. Og det er jo meget med forsøg og forsøgsopstillinger, og hvordan skal man måle det, og hvordan skal man måle det, og sådan noget, ikke? Hvordan finder vi ud af, hvordan tingene hænger sammen, hvilke analyser skal vi lave her, ikke? Og den samme fremgangsmåde kan man med en eller anden overført forstand bruge på sin potentielle omgang med andre mennesker. Altså at man lærer at stille dem nogle spørgsmål, eller at spørge ind til dem, og så sådan ud fra, hvordan de svarer, og man behøver ikke at spørge dem, hvad sandhed er, og hvad det vil sige at vide noget, sådan lige den første dag måske, vel? Eller at skatteteori og sådan noget, det er måske ikke det, man behøver at sige første gang, men det kan da godt være, at det skulle komme op på et tidspunkt. Og det kommer nok an på, hvor stor vigtigheden er af den interaktion, man har med et andet menneske. Jeg vil sige, den vigtigste interaktion, man kan have, det er et partnerskab om at starte en familie og få børn, ikke? Og altså grundlæggende har jeg stor respekt for mænd, der siger, jamen da hvad, det er simpelthen for farligt at starte en familie, fordi jeg har ingen som helst kontrol med, jeg har ingen kontrol med, jeg har ikke mulighed for at dæmme op for kvindens mulighed for at ødelægge familien, hvis hun har lyst til det. Så kan hun gøre det, ligesom det passer hende, ikke? Og det vil jeg ikke risikere, fordi så sidder jeg i en eller anden form for barnefængsel i 10-15 år, altså, ikke? Jeg vil sige, det er slemt nok, hvis familien bliver ødelagt af kvinden, ikke? Men det slemme er lige så meget det, at du er låst fast, medmindre du ønsker at rejse op på den anden side af jorden og væk fra din børn, jamen, så er du låst fast i et splittet forhold, ikke? Du er blevet sådan en slags... Du kan ikke komme væk fra det, vel? Altså, og det har du heller ikke lyst til. Du har ikke lyst til at komme væk fra dine børn, vel? Men du kan ikke være sammen med børnene på en måde, som du ønsker. Og du kan særdeles ikke være sammen med moren, vel? Så, men... Og det er den der underlige gråzone, som... Alle de her fraskilte mænd, de lever i, hvor de er sådan en slags satellitfar, som stadigvæk bliver kostet rundt af en mor og en stat, som stadigvæk gerne vil udnytte den her mand på en eller anden måde og fortælle ham, hvad han skal gøre. Også selvom han overhovedet ikke har nogen kontrol over noget af det. Vel? Han bliver behandlet som en fucking stavnsbundet tosse. Ikke? Og derfor har det aldrig nogensinde været vigtigere, at man har et eller andet princip med, hvordan man håndterer. Og altså, jeg skal ikke nyde noget af at have noget nyt forhold til en kvinde. Og det synes jeg også, vi i øvrigt ville være en skidt mentalitet overfor. Og der kom en relativt hård opbremsning bag ved mig der. Han havde ikke lige set, at jeg holdt her, måske. Nå, men det, jeg vil sige, det var, at det ville være... Hvorfor skulle man trække en eller anden kvindemenneske ind, som så skulle have del i den tid, den sparsomme tid, jeg har med mine børn, ikke? Det er jo fuldstændig åndssvagt. Og som alle de risici, der er ved at have en kvinde i nærheden af en, så videre, ikke?
og som i øvrigt også er godt og grundigt slidt, hvis det skulle være en, der bare er nogenlunde på min alder. Og yngre kvinder er jo ikke interesseret i en mand i midten af 50'erne, vel? Så det var håbløst. Jeg mener, det skulle kun være, fordi man har så meget trang til at have en kvinde omkring sig, at man simpelthen bare ikke kan styre sig, ikke? Så... Men der er masser af andre interaktioner med mennesker, ikke? Og hvis jeg kunne slippe for at have noget med staten at gøre, så ville det være, altså det ville være, det er sådan en ekstremt udspekuleret psykopatisk snylter, ikke? Som kan sådan shapeshifte nærmest, ikke? Det eneste øjeblik, så er den det, så er den væk, og så kan man ikke, det er sådan en underlig størrelse, som man, du ved, man kan blive ved med at snakke om det, prøve at definere, hvad det er for noget, ikke? Og egentlig er det jo sådan set bare en illusion i menneskers hoved, ikke? Det er noget, der ikke eksisterer. Det er der slet ikke. Men menneskers frygt og behov, kombinationen af frygt og mulighed for at få fat i noget, man egentlig ikke har fortjent, det gør, at det hænger sammen på en eller anden måde, ikke? Og den er jo svær at gøre noget ved. Altså, men andre mennesker har det fint med, at du bliver truet på livet, og i sidste ende bliver slået ihjel, hvis ikke du makker ret. Fordi de selv gerne vil makke ret, og du ved, at de har bukket under og lagt sig på knæ for staten, så er de jo ikke interesseret i, at andre skal have mulighed for at slippe for det, vel? Det vil jo bare påpege, hvor meget de selv er slaver af det her system. Så derfor skal andre kraftedme også slave away, ikke? Og det er helt, alle de der mekanismer, der ligger i det. Alle de her frygt og korruption, men det hele er så fucked up med det her stræt, ikke? Og det bedste, du kan gøre, det er så vidt muligt at prøve at undgå det, ikke? Og hvis de kommer og tager dine penge, jamen så, hvis ikke du giver dem, jamen så bliver du sikkert skudt i sidste ende, ikke? Og hvis du er med lønmodtager, jamen så er det som regel, så er det formodentlig din arbejdsgiver i gåsøjne, som tager pengene og giver dem til de her mennesker fra staten, ikke? Der kalder sig staten. Så du har ikke noget at gøre alligevel, så de tager dine penge, og de siger fuck dig, ikke? Et eller andet sted gør det implicit. Det er ikke lige det, i dag vi snakker om her. Vi snakker om mindre, hvad skal vi sige, tvangsmæssige interaktioner, ikke? Mindre tvangsbaseret. Ting, du kan slippe ud af, uden at skulle, du ved, risikere at blive skudt, ikke? Og hvilket er sådan noget som familie og parforhold og ting, der har med dit arbejde eller din forretning at gøre osv., ikke? Hvis du er iværksætter eller sådan noget, starter egen forretning om, jamen, hvordan håndterer man kunder, hvordan håndterer man, altså alle de her ting, ikke? Der er jo lortekunder imellem, der er super gode kunder imellem, og det er lorteleverandører, gode leverandører, og hvis du har en partner, jamen, hvordan skal man håndtere en partner, og alt det her, ikke? Så det er ideen om, at man, det jeg vil frem til, hvis jeg kunne komme frem til det, det er, at hvad kan man gøre? Kan man stille nogle spørgsmål? Hvad kan man gøre? Og det er ikke noget, jeg sådan der sidder dybt tænkt over, fordi jeg vil ikke komme med de færdige svar eller sådan, vel? Det jeg bare gerne vil frem til er, at kan man, altså, der kan være nogle grundlæggende simple ting, man kan gøre. Stille spørgsmål til en potentiel ven eller sådan noget. Jamen, hvad synes du om det? Så var der den politiker, der sagde sådan, og så kan du få en, så kommer der an på, hvad svaret bliver, og så får du et svar, der peger en bestemt retning, ikke? Og så kan du måske komme tættere og tættere på at få svar på det ultimative onde, som det potentielt kunne være, ikke? Og den måde, du stiller spørgsmålene på, ikke? Og det behøver jo ikke at være en dag, hvor du sætter sådan, nu skal du komme ned til mig, og nu skal du gennemhejles med mine spørgsmål, ikke? Og fordi det er ikke nødvendigvis den mest konstruktive måde, fordi det kunne være, at det var et ordentligt menneske, ikke? Og selvom du måske har svært ved at beslutte dig for, om det er det, så kunne det godt være, altså kunne det være noget, der minder om det i hvert fald, ikke? Og i sidste ende er du ikke interesseret i at skræmme folk væk, fordi gode mennesker vil jo nok blive skræmt væk, hvis man er alt for maniac-agtig, ikke? Men jeg mener, altså, hvis jeg som filosofisk minded person, når jeg kigger rundt på mennesker, så gør de jo alt for at undgå at snakke om ting, som har bare den mindste
den mindste græn alvorlighed over sig, ikke? Altså, de kan ikke. De vil ikke. Der er ikke nogen, der tør at snakke om noget, der er vigtigt, vel? Og du kan bide dig selv i ærmet på, at hvis du begynder at snakke om noget, der er vigtigt i en større sammenhæng, ikke? Eller også med et enkelt menneske, som ikke er villig til at du ved, gå de her dybder, jamen så vil de skyde dig med alle midler. Og de vil i øvrigt også, hvis det er, at du sådan ikke er politisk korrekt, og måske hvis det er kvinder, så vil de prøve at se, om de kan få dig vippet ud af systemet, ikke? Og særligt hvis det er en mand, ikke? Men også hvis det er en kvinde. At mænd, der er awake, ikke woke, men awake, som det hed i gamle dage, ikke? Altså, som er vågne og du ved, red-pilled mænd, ikke? Altså, mænd, som ligesom har, okay, jeg har været naiv tidligere, nu må jeg vist hellere se på at få styr på, hvad fanden der foregår her, ikke? Hvis du er sådan en type mand der, som er, du ved, altså har været en tur ned i kaninhullet og kravlet op igen, ikke? Ja, så ved du godt, hvad jeg mener, ikke? Det ved du udmærket godt, så er du, hvis du har fulgt mig i lang tid, sådan noget, ikke? Men så ved du også, så har du også nogle idéer om, hvad det er for en type spørgsmål, og måder, du skal stikke pejlinger ud, eller pointers ud, hvad hedder sådan nogle stikpiller eller sådan, som giver en respons, så du får en pejling på, hvor vi er henne. Og du vil jo meget hurtigt kunne finde ud af, om det var sådan en som mig for eksempel, ikke? For jeg ville hurtigt kunne spotte, hvis der var en, der begyndte at stille spørgsmål på en bestemt måde, som man ikke plejer at stille spørgsmål om, ikke? Eller i hvert fald bare snærper dig henad. Så vil jeg jo med det samme have følerne ude og mærke, at der er noget her, ikke? Det kan jeg ikke lade være med længere. Altså, alle de mennesker, jeg er i nærheden af, jeg vurderer dem hele tiden. Jeg vurderer dem hele tiden, og særligt hvis det er et sted, nogle mennesker, jeg ikke har været kender i forvejen, og måske i en arbejdssammenhæng og sådan noget, så prøver jeg at vurdere, hvordan de er og sådan noget. For jeg vil gerne undgå at blive taget i røven af en eller anden narcissist eller noget, ikke? Altså, jeg mener... Og nogle gange kan det være svært, altså nogle gange er det bedre at du ved, stikke halen mellem benene og se at komme væk, altså inden du bliver, de står nærmest klar til at og sige, buk dig forover og lad mig tage dig tørt, ikke? Så du ved, der er nogle kampe, man ikke kan vinde, der er det bedre at løbe sin vej, ikke? Altså, men så det har jeg ikke, det er min stolthed ikke for stor til, ja? Ulige kamp skal man ikke kæmpe, vel? Men det kunne være at snakke om et bestemt emne, som vedkommende måske interesserer sig for, og som du måske også interesserer dig for, og så prøve at få nogle pejlinger på, hvorfor de har den indstilling til det, eller sådan, det er et eller andet, hvor man sådan kommer lidt ind på livet, men på en måske skal vi sige behagelig måde. Og så på den måde får en føler indenfor, ikke? Og så ellers gå og lytte til, hvad de siger om alt muligt, ikke? Du kan bare hurtigt få en idé om, at folk det er noget, der er værd at samle på, ikke? Og som jeg siger, de fleste mennesker er ikke værd at samle på. Jeg er ked af at sige det. Jeg er meget ked af at sige det. Men det er det bare ikke, hva'? Og ja, altså min idé om, hvorfor det er sådan, det tror jeg, det er den her kombination af, at folk egentlig gerne vil være sig selv, men de er også tvunget med i et kollektiv. Okay? Det er den her form for kollektiv tvang kontra mine egne behov. Okay? Jeg er nødt til at acceptere, at der er de her mennesker i min omkreds. Og så må vi få det, altså så må jeg bare se, hvordan jeg kan komme igennem det, uden at afsløre for meget af mig selv, eller komme til at se dum ud, eller du ved, ikke? Det er derfor, der er alle de her flosker, man bruger. Åh, sikkert godt være det i dag. Nå, hvor kommer du fra, eller hvor bor du hen, og hvad arbejder du med, og sådan noget. Altså de her spørgsmål, man stiller, som er harmløse i en eller anden forstand, ikke? Altså man spørger jo ikke folk om, kan du godt lide missionærstillingen, når du har sex, ikke, eller sådan noget. Det gør man jo ikke. Altså det er for personligt, ikke? Det kan man jo i princippet lige så godt spørge om, ikke? Men det, så begynder det at blive sådan noget, så man ved, når de her spørgsmål må man gerne stille, og sådan noget. Det er helt den måde, som kultur og sådan noget, ikke? Det er alt det, man kan gøre og slippe afsted med, uden at man bliver smidt på porten, ikke? Men
men det er jo igen det, som, det, som jeg er ude efter, det er netop, at, at kulturen dækker jo over... Kultur er jo med til at dække over alle de her syge mennesker, der er. Alle, det er jo ikke fordi, at 90% af mennesker er gak i låget. Men der er flere dårligt fungerende mennesker, end man skulle tro, er min, er min klare vurdering, ikke? Og mange er meget velfungerende, ligesom en velfungerende alkoholiker eller, eller junkie eller sådan noget, ikke? Skal jeg sgu lige finde ud af, om jeg skal, jeg skal nok køre her. Det kan sgu nogle gange være lidt svært at finde ud af, om man vigepligt. Jeg mener, at man har højere vigepligt, men på den anden side, det, det korte og det lange er, at hvis ikke du nogensinde har gjort dig umage med de her ting, ja, så vil jeg da håbe, det ikke er for sent at komme i gang med det, fordi selvfølgelig, hvis man siger ignorance is bliss på engelsk, ikke? Man siger ignorance is bliss, og det vil sige, at at det at når, hvis man ikke ved, hvad der er, der foregår, så lever man bare i, du ved, den gængse forestilling om, hvordan tingene er, og man, når, når statsministeren siger, der er en pandemi, så er der en pandemi, og så tager man selvfølgelig sin maske på, som man får at vide, og så tager sit stik i røven, som man har fået besked på, ikke? Altså, fordi staten er jo kun til for at hjælpe, jo. Altså, den tager dine penge og hjælper dig, ikke? Og, og det er simpelthen bare fantastisk, ikke? Derfor skal man gøre, hvad de siger. De er altid ret, ikke? Du må ikke stille tvivl, du må ikke stille spørgsmål ved, hvad din hersker fortæller dig. Du skal bare stole på, at de har ret. Ikke? Og de har ingen grund til at være korrupte eller sådan noget, og politikere har aldrig løjet eller noget. Ikke? Så det er sådan der The Matrix, ikke? Og tænk over det. Tænk over det. Det er vigtigt, vil jeg sige. Det er vigtigt. Ligesom der er så mange andre ting, der også er vigtige, ikke? Og ja, der er jo det her med at filosofere og tænke over sit liv og tænke over tingene. Det er, at man risikerer, eller man vil nærmest uværligt havne i en situation, hvor dem, der er omkring en, egentlig begynder at mærke, at man har ændret sig. Jeg ved ikke, om du kender den fornemmelse. Jeg har i hvert fald været igennem sådan en periode, ikke? At de begynder at mærke, at der er et eller andet, der er ved at ændre sig. Og det, de så bliver bange for, det er, at du rent faktisk har fundet ud af, hvad der er, der foregår. Fordi du har været for naiv. Og nu tænker du, for de skader med mig, ikke køre rundt i managen med mig, vel? Og så bliver de bange, fordi de ved jo instinktivt, at de selv render rundt og lyver for sig selv, og for deres børn, og for deres familie, og for, du ved, for alt. For ikke at blive opdaget, eller for at være med i slænget, eller sådan, ikke? Så bare vær forberedt på, at hvis du begynder at tænke selv, jamen så kan der godt komme et tidspunkt, hvor der er visse personer i dit liv, som lige pludselig ikke har så meget lyst til at være sammen med dig. Og ved du hvad? Det skal du bare være glad for. Fordi så er det dem, der siger, nej, jeg ved ikke, om jeg gider at tage på tur med dig igen. De siger det ikke på den måde måske. Men så forsvinder de af sig selv. Og det, du er interesseret i, dem, der kommer tættere på at sige, ved du hvad, jeg synes faktisk, det er interessant, det du er begyndt at tænke over det, og det synes jeg er spændende. Så er der måske noget at bygge videre på. Dem, som straks løber skrigende væk, det er nok dem, du er interesseret i, løber skrigende væk, ikke? Så det store problem er dog, hvis det er din partner igennem mange år, som du har børn med, særligt mindre børn, som løber skrigende væk, fordi du begynder at vågne op. Det er et problem. Fordi det er jo, hvor hun løber hen. Hun løber ikke bare skrigende væk. Hun løber hen til dem, der bestemmer, altså staten. Og så skriger hun for dem og siger, det er synd for mig, med patriarki, feminisme, ligestilling, jeg skal have børn, det er hans skyld. Ikke? Så, kan du have det? Vi ses næste gang.